Så er der ikke tid til at snakke her. Okay. Tag kort. Ja. Så skal du vise det til drengen. Prøv at se drengen. Rejs dig nu op for fanden. Fuck, hvad er det, du har gang i? Vi snakker om. Jeg fester, hvad laver du? Fester? Ja. Altså, hvem fuck tror du er, hva'? Jeg ved udmærket godt, hvad du laver, men du ligner fandme en eller anden lille... Silke, hvad laver du, mand? Det er din tur til at skyde. Kommer du ikke? Jo, Dennis. Jeg kommer nu.